vinderen af årets unge håb er Mads Andreas Olesen, New Energy. Fedt, at vi for evig tid kan prale med, at vi i hvert fald engang har været unge og har en pris på det. Så tak for det, og tak fordi at folk gad stemme. Vi ses til efterfesten. Jeg synes, folk bliver yngre og yngre i vores iværksætterverden, men det synes jeg er. Ja, det bliver nødt til at holde fast i jo. Så jeg synes stadig, at ambitionerne har altid været store. Men når man sådan lige starter med at skal frigøre sig som iværksætter fra at være lønmodtager, så håber man jo bare på at kunne tjene løn til dagen og vejen. Så sådan at kigge retrospektivt nu, så kunne jeg da godt have haft nogle højere ambitioner dengang, fordi det er jo gået meget godt. Nu skal jeg passe på, hvad jeg siger, fordi så sidder der en eller anden fordomme derinde og skribler ned. Jeg tror, at der er muligheder inden for mobiltelefonien og gå videre den vej. Der er også andre lignende brancher, som godt kunne tåle at få nogle tæsk.